Hej venner, det er den 13. april i dag. Det vil sige, at der er præcis 8 dage til det bliver Record Store Day i hele verden. Lama deltager for andet år i stræk, eller bidrager. Sidste år bidrog med den her lille EP. I år har vi opgraderet en lille smule med denne her. Det er en 7-tommer A og B side. Og de udkommer i 100 eksemplarer. Og nu skal vi, fordi nu laver vi lige et oplæg her til. Nu bliver det rigtig spændende, fordi I skal høre en lille smule af det. Kom. Det vi har lavet, det er covernummer på Springsteens Angkor Yam, og covernummer af Johnny Madsens Aquarius. Og de er så på den der 7-tommer og 100 eksemplarer. Og for at få fat i en, skal man gå ud i sin lokale uafhængige pladebutik. Altså lørdag den 21. april. I kan ikke få os andre steder. Og der er kun de her 100 stykker. Ud af de 100, de er nemlig nummer her, så hedder de nummer 1, 2, 3, 4, og det er bare nummer til 100. Ud af de 100, der trækker vi et lod om 4 numre. Er det her? Om 4 numre, som oven i hatten vinder. Så er det et t-shirt her og en plakat, den er meget hemmelig, nu har jeg lige glemt den. Jeg tror, den ligger et eller andet sted herinde. Men 4 numre, der er altså den, og det er sådan en slags lotteri, om man vil. Og for at høre, om man har vundet i lotto, så skal man følge med i Lava Radio Record Store Day Special, som kommer op på nettet samme dag som Record Store Day. 21. april. Og nu tror jeg, vi vil være der. Og så tror jeg, at vi skal høre en lille smule af I'm Going Down.